tale om, det var tilhør, altså det der med at få en ordentlig krammer, når man får sin praktikplads. Og så var det noget med etik og formål, det der ansigtsfyldlån og så videre. Og så den sidste, det det her med udvikling. Vi skal leve og arbejde hele tiden, det der med, at det var godt, at der også var en voksen praktikant. Så hvordan går vi ind og får uddannelse hele tiden? Og det er en kæmpe udfordring lige nu. Vi bruger 97% på alle de unge, og kun altså skattepenge, og så 3% på livslang læring. Så noget, vi alle sammen